Så slå dog, kælling! Nu har jeg så lært jazzklanen at kende her de sidste par dage, og sådan, har faktisk prøvet at spille nogle PCV's med dem. Det er altså bare nogle super fyre. Altså nu er jeg manager i Amistad, og de giver mig ikke rigtig lov til at spille og sådan noget, så det har fandme været fedt at prøve at spille med jazz. Det er helt vildt så godt, som de kører. Altså. Deres taktikker, de sidder bare super i øjet hele tiden. På Inferno, hvis I tre bare tager B1, så tager vi B2. Når vi holder B1, og det har jeg sagt, vi kommer i B2, jamen, slup, så står vi i B2, og så får de bare hætte, ikke? Godt nok sidder vi i lag, men vi har ikke en skide kommunikation alligevel. Det er sgu fedt, det har jeg ikke oplevet i Amistad. Også bare, de er så gode venner. Jeg har ikke noget lotto at sige, jeg har opbrugt alt mit lotto i dag. Nej, du stinker bare. Altså, efter kampen, så er der sgu stemning, altså. Også selvom vi taber. Folk kører jo ikke efter! Nej! Hvis ikke det var, fordi jeg havde Amistad hjemme, så havde jeg da i hvert fald prøvet at komme i jazz, for det er simpelthen noget af det bedste, jeg har oplevet i lang tid. Det er simpelthen CS, som det skal være. Det er nogle stand-up guys, det er helt sikkert. Ikke for støvet. 60-2-1. Du er på. Du skal tale. Er jeg på nu? Du skal tale nu. Del for helvede. Det går ikke. Det går bare ikke. Det går ikke, når du står bag mig. Del. Nej, fordi, freak, det går ikke, når du står bag mig. Det er et personligt interview. Det er kun mig. Reklame for Del. Det er kun mig. 60-2-1 nu. Du ser useriøs. Jeg har faktisk været her i flere timer nu. Udenbart, så synes jeg, at de andre, de virker ret flink. Jeg har også mødt Crashjack. Jeg har også fragget ham ind på en FFA-server faktisk. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det med klanlederen og de andre. Jeg ved ikke, om vi stadig er et team, når vi forlader Netparty. Så jeg håber meget, at vi får løst vores uenigheder og sådan noget. Jeg er altså ikke sikker på det. Hvis den åbner op for lorteposen, så kan det godt være, at jeg går af. Som en raket eller bombe. Og bare springer i luften. Og så bliver jeg ret ubehagelig at være sammen med. Jeg gider ikke se på det. Men egentlig så har jeg det meget godt her til Netparty indtil videre. Det bliver så godt, ikke? Især når vi vinder over jer, ikke? Altså. Her kan vi se, at fjenden allerede hen og spolerer kampen for os. Nej, jeg skulle lige logge ind for morgenen, ikke? Han kan jo ikke finde ud af det. Mors lejer, møgdyr. Terrorist, der kigger vi bare på mus. På Inferno, hvis I tre bare tager B1, så tager vi B2. Det er det, du kan. Der er mange gange, der er nogen... Jeg synes, vi skal satse på at udnytte flashback. Nogle gange så er der en faker med, ikke? Flashback for eksempel. Hvis de har en god mand, ikke? Hvis de har en god mand, så gælder det bare om at finde den der mand, og så bare lave en taktik ud for det. Det er mit job. Kan du give et eksempel af det, hvordan for eksempel? Hvis der er en, der står med en AVP, og så han står bare og giver den gas, så må man lave en taktik ud for det. Altså campespawn og... Nej. Hvad siger du til det? Du har ikke sagt en skid endnu. I skal være klar på mit kald, at vi ikke står mig ind og lægger bumpen i bed, for de løber gennem CT-spawn og løber gennem der på mit kald. Okay?
Altså, Det er bare jer to gennem huset og mig og Morten. Skal vi have en til at gå op til højre gennem huset lige og lade som om, at der kommer nogen der? Jeg vil godt gå i huset så. Godt, Ulla går i huset. Så går I 3 mand i midten. Vi går igennem okay. Jeg har blevet 2 alene. Det er udmærket. Nej, du går kras gå ned og kigge på gangen, ikke? Er det her standard? Ja. Kras gå ned og kigge på gangen. De andre, 60 gange zoom. jeg får ingen opmærksomhed. Jeg gider ikke så strategi, hvis det skal være på den måde. Så Jeg klarer mig rent udsagt af helvede stille i øjeblikket. Skal det, vi stinker? Eller jeg stinker. Jeg kan ikke lige lure det der... Endnu en gang tabte vi en alvorlig runde. Det der havnefod, du gav mig. Hvad slags svar, eller hvad? jeg har ingen kommentar. Jeg skal lige koncentrere mig, fordi så risikerer det jo nok at tabe. Beat. Tjus, det er ubehageligt. Okay, prøv at dø. Nu sker der noget. Det er nu, vi har chancen. Nice. Oha. Så godt nok sidder vi i lag, men vi har ikke en skide kommunikation alligevel. Jamen pointen er, uanset Bare nogle faste pladser. Ulle, uanset om jeg dør nede i B1, eller om jeg dør oppe i B1, det kan vel lige for sig være ligegyldigt. Folk vil jo stadigvæk ikke, hvor jeg sætter mig. Det skal jo ikke være for forudsigeligt. Okay. Og der gik lyset. Hvordan har dagens begivenheder og Clanwars været, Fælse? Jeg synes, det har været pragtfuld dag. Pragtfuld Clan Wars. Og jeg skal se ind i kameraet eller hvad? Er det herovre eller med pragtfulde mennesker, som virkelig har gjort det pragtfuldt, vil jeg sige. Men jeg ved ikke, om det var det, du fiskede efter. Jeg synes, det er spændende at spille sammen med nogle spændende mennesker, som virkelig forstår det spændende, synes jeg nok. Og leverer en spændende indsats i de her Clan Wars, som faktisk også er pænt spændende. Men jeg ved ikke, om det var det, du fiskede efter. Nu går Hiv, skal jeg nok kalde ham, går jeg ud fra, om jeg skal kalde ham Hiv. Nu skal jeg ikke sige Frede. Sluk lige, Schutz. Ja, vi har spillet 2 PCV's. Først spillede vi mod Saipains Clan. Og gik det jo hverken værre eller bedre, end at vi gik hen og tabte. Freak blev ikke så sur for shoot, som han plejer, så det var okay. Og så bagefter spillede vi med Lotto, og der tabte vi også. Men det var meget sjovt. Jeg hedder Bob, og jeg har været her i 1 dag kun, fordi jeg skulle på arbejde. I dag, der er jeg delt postet. Jeg startede i morges. Jeg mødte 5:30. Klokken er 17:45. Det er dag 2. Jens, jeg har noget, jeg gerne vil tilstå. Jens, jeg har noget, jeg gerne vil tilstå. Jeg har egentlig været meget tilfreds med dagen i dag. Nu er Morten lige kommet. Han er i godt humør. Og jeg synes, at man kan mærke en lidt opmuntrende stemning blandt jazzspillerne, fordi at man kan efterhånden mærke, at de er ved at være kampklare. Så håber jeg, at vi kan vinde noget. Og jo, jeg kan mærke på de gode klaner, at de frygter os så meget, så de faktisk ikke engang tør skrive om os. De har ikke engang nævnt os blandt eliteklanerne inde på Explain, og så fik jeg en hotdog af onkel Fodsved. Og så sagde han bare, and sponsors pay for it, so it's just fine. Så det var ret nice. Jeg synes, der er stemning. Jeg er med dig tilbage senere. Hej.